Og vi er i gang med noget Minecraft Let's Play. Eller er det nu? Au! Jeg skal slå mig. Hallo? Vi skal ned og mine nu. Kom så. Rigtig fejl. Hvor Bare, er min henne? Den er her nu. Jeg skal herhen. Skal du slå mig? Ja. Kom nu! Skeleton papers. Altså, jeg dræber den lige. XP. Die, bitch! Sådan der. Kom så, vi skal ned og mine. Der er min. Du. Zombie forud. Vi fortsætter. Du. Ja, vi skal lige herhen. Og så skal vi hoppe ned på den her. Og så skal man hoppe ned på den her. Men jeg ved ikke lige, hvor det er, vi kommer derned. Mad. For helvede mangler du allerede mad. What? Helt ærligt, kan I ikke sørge for, at der ikke kommer zombie op, Anna? Hvad fanden kommer op derfra? Ved jeg ikke. Han fløj op. Chips? Nej, ja. Kok. Så kommer hun ned. Woo! Døde du? Ja, gør jeg også. Jeg kommer nu! Flyt fra Jonas. Hallo? Kan jeg ikke lide mig mere? Du kan ikke lide mig, så bliver jeg Jo, jeg kan godt lide dig. Du er Svend. Jeg mener. Ja, Det var jeg. Find din egen gang. Ja, bish. vi skal lige have nogle fakler med op. Så blev dræbt af Dalle. Nej, han gjorde ikke. Han huggede mig i baghovedet. Har du labradosudi med? Hvad er du sudi med? Labradosudi havde han. Hvordan fanden kommer vi op igen, jeg spørger Jeg mig. siger jeg ikke. Jeg gider ikke hjælpe. Men det er bare. Jeg hjælper kun Jonas. Ikke dig, Jonas, men den der Jonas. Ja, og så hjælper Jonas mig. Nej, det gør du ikke. Jeg bygger mig bare op. Jeg har fundet guld. Guld. Godt. Tag det Hvor med. Jonas? For hvad? For being a pige. Du slår mig i baghovedet med en pickaxe. Du slog mig i baghovedet med en pik. Det giver dig lov til at dræbe mig, eller hvad? Ja. Jeps. Yep. Stenser. Fem ikke sten, det var et stenser. Vi mangler altså nogle fakler her. Jeg laver lige noget nyt. Kan du ikke lige lave nogle fakler og komme ned? Kul. Ja, der er kul hernede. Jamen, Jeg ved ikke lige, om I kan se noget. Du skal bare hoppe ned. Ja, Yep. Nej, tak. Du skal bare tage en fjernpickaxe. Nej. Jeg har taget alle de ting, Søren. Chips. Nej, tak. Satan. Report Jonas for being a pige. Hold kæft, hvor har jeg min langt ud på natten. Den er chips. Nej. Jeg kan ikke lide noget lige nu. Report Creeper! Flygt. Hvor er der en creep? Hey. Nej, jeg... Hvor er der noget? Puh, du dør mig. Ui. Ja, jeg har fundet en cave. Hey. Ja, jeg må nødt til at komme op. Hvor sejt. Du har jo sat snyd fra. Ja, for dem. Mm. Lava. Så det er ikke... Jeg skal lige op. Diamond. Ja, så hop. TP mig. Mig? Mm. Okay. I vil, Jeg skal lige op herfra. I vil ikke vide, hvor jeg er henne. Jeg er nede i et meget... Nå ja, der er han. Ups. Ja, jeg har fundet diamond. Shit. Lige her. Hallo, hvem har åbnet den dør? For helvede. Husk at lukke døren. Ja, altså. Men jeg skal lige ned og lave nogle fakler. Oh my Jesus TP Christ. mig nu for helvede. Slap nu af. Nej, det kan jeg ikke, fordi Der er en Jonas creeper. ødelagde mig. Der var en creeper. Jeg taber dig nu. Wow. Her er Skråstreg faktisk rimelig til. Du god. har ikke lavet nogen. Nej, jeg er her nu, jeg er her nu. Så. Nå. Jeg skal Det er lave godt nok nogle... bag dør. Lift my body, lift my body. Sådan. Jeg er nede i... Har vi ikke nogen sticks jo der? Det er selv igen ikke mange. Om et. Yes, jeg vil gerne have det. Ja, kom. Jeg vil gerne have en fuld rustning. Jeg vil gerne kunne tage Jonas. Hvem? Jonas. Hvem? Altså Jonas. Ja. Du mangler lige en pickaxe. Hvor er min diamant? Chips. Nej, Tobias. Jeg vil have fuld rustning. Jeg har ikke mere rustning. Jamen, jeg har fortjent det mere end Jonas. Nej, Fordi Jonas er dog. jeg skal lige have game mode fra. Jeg har fået en diamond. Så er jeg skide på. Jeg skal lige have noget mad med nu, hvis I bliver sultne.
Ja, jeg er så 47. Ja, jeg er så 47 æbler, man er nødt til. Jeg vil gerne have noget. Jeg synes, æbler. Her. Mere diamond. Det er da super for mig Værsgo. i dag. Jeg skal lige have et nu. Æbler. Så har hun lige fået et diamond. Det er Nej, godt, du er Jonas. dygtig. Jeg vil da dræbe dig. Dræb den zombie. Du kommer ikke hernede, hvis du bruger game mode. Han må ikke bruge game mode, jo. Han kan ikke. Nej, han kan heller ikke. Wow! Svin! Hvorfor bruger du det svær? Jeg skal lige herover. Jonas, han har i hvert fald ikke været hernede, fordi ellers så ville han taget halvdelen af alt det, der var her. Nej, jeg har ikke været så lang tid dernede. Det er dejligt nye for mig. Jonas, undskyld, jeg spørger, men har du egentlig ikke taget alt det der diamond i game mode? Nej. Chip. Jeg har fundet det. Chip! Nej. Bitter. Så er jeg gør. Gødgu. Gødgu. Der kommer en zombie ned. Bubu. Jeg kommer nu. Chip, du. Oh no, I see water. Jeg ligger altså lige derhen. Måske kan man komme hele vejen op her. Lift mig bare din. Jeg kommer nu. Jeg ved, at man kan komme hele vejen op. Ha, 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 Men man kan ikke, så er ha. det godt nok en god mine, det her. Vent nu lidt. Det tror jeg, Guld! Jeg fandt guld. Ebsen, du går lige forbi guld. Han er ligeglad med guld. Guld skal man ikke bruge til en skid. Pis. Det er lort. Guld, det er flot. Jeg ved det godt. Jonas, du kan komme meget nemt ned, Redstone. hvor jeg er. Ja. Vent No nu lige. fucking creeper! Og en spider lige bag mig. Ej, hvad fanden? Guld! Den bløde i det hele. Jeg skal op. Okay. Jeg vil op til overfladen. Nå, Og nu gider vi ikke. dræber jeg dig, Jonas. Jonas! Jeg er midt ude i havet. Ja. Så blev sprunget i luften. Op. Jeg kan godt lide det her spil. Jeg synes, det er underholdende. Tryk ned. Vi mistede begge vores. Billigt. Ej, det gjorde I bare ikke. Vi får ikke mere. Nej. Nej, Jonas, vi får ikke mere. Jeg fandt alle Sørens ting, heldigvis. For satan, Søren. Du dræbte mig efter min ting. Du dræbte mig. Chips. Nej. Jeg vil have min ting. De var her lige. Spis. Det var de hernede. Jeg kan godt lide, at du siger nej, og spiser jo lille. Det gør jeg op. Det kan jeg også. De er hernede, Jonas. Kom. Har du fundet dine ting? Ja, jeg har fundet dine ting. De er dernede. Jeg kan bare ikke lide at dø. Guld er lort. Nå, men det kan bruges. Det hedder guld eller lort. Wow. Men det er her. Fordi Han har taget dine ting. Hvem? En zombie. Han har taget en eller anden ting. Det er mine sikkert. Hey, du skal ikke tage den skovl. Det er Nej. der er huller. Ned i vandet, så skal jeg bare ned. Jesper. Hey, der var en, der fik Ja, et de- diamondsværd. Ja, det er det der. Nå, det er mig, det er mig. Det er mig. Det er mig, der For dør. helvede, mand. I dør overalt. Døjpeti, jeg skal have det sværd. Jonas dør i vandet, Tak. og jeg dør i grotten. Jeg døde i vandet, fordi det er lige her omkring, jeg døde. Jeg kom lige op af vandet. Jeg skubber. Du skal have noget... Have noget til obsidian. Er det der? Nej, jeg kan ikke. Jo, vi kan faktisk godt lave en Skal jeg butik. skubbe det ned af? Wow, men det går hurtigt, men det kommer aldrig hurtigt op. Jamen, jeg tror faktisk, det her nu. Det er der kommet til at tage lang tid. Nej, fordi... Jo, Yeah! jeg er nede i grotten. Obsidian. En obsidian. Jeg har ikke været der, fordi... Jeg er nede i grotten nu, Jonas. Du var sådan lige i gang, du skulle igennem. Jeg er nede i grotten. Ej, nu stopper de seriøst. Hvem? Det er ikke her. Alle de her munke-tings. Zombie. Munke-zombie. Zombie bare. Zombie. Munke-zombie. Følg vandet der. Og så kommer der selvfølgelig skeletons. Det er da bare super. Jeg skal bare Kom følge nu. vandet. Vi skal have noget obsidian. Report Jonas for being a Jonas. 2 obsidian. Hov Jonas, det der må man ikke. Det er ulovligt. Nå. Ja, jeg har bustet dig. Busted. Busted. Du skal ned i en grotte. Nej. Prøv at kigge. Ja, Det kan dobbelt chip med surfing og onion. ja, jeg har fundet en kæmpe. Det kan alle da lide. Døjpeti. Du er ved at dø. Ja, Men det er derfor, jeg spiser noget. Men selvfølgelig, Jonas kan aldrig dø. Niks.
Det er kun Jonas, der kan dø. Hvorfor ikke diamantarmor? Fordi han skal ikke lave diamantarmor. Jamen, hvorfor skal du ikke hen? Fordi de gider ikke til. Jonas, hvor står du henne? For jeg skal lige TP til dig. Kom nu, giv mig det. Nej! TP lige til mig. Spider! Okay, jeg TP dig hurtigt. TP til mig. Nu er Jonas Ui, fucking Jay. ligeglad. Nu skal jeg bare igennem de fucking skærelser. Jeg tror ikke, du kan finde ud af at stave. Hvad hedder du? Sora? Sora 166B. 166B. Skal Nej, jeg kan ikke support. Jeg kan ikke gøre det. Support? Nå, så er vi inde under lidt lol, hva'? Hold kæft. Jeg prøver det, Markom. Jeg prøver virkelig. Den er blevet skudt af en skin. Nej. Chip! Jeg får dig til det. Al. Nej, lad nu være med at kaste med det, seriøst. Det er ikke sgu. Det er ved en vandkant. Det er så vildt. Yes. Hvad? Det er dig, der skal rydde op i morgen, er det ikke, Tobias? Jeg havde også støvsuge. Hey, Nu når jeg har det. så snyder han, hva'? Mm. Der kastede vi vist til at lægge rundt med chips, vel? Og popcorn. Wow. Nej, men det- Der var der vand. Vi... Hey, Jonasen hacker, han flyver. Jeg flyver ikke. Ja. Nej, nu har jeg fundet det sted, jeg er død. Hvor er mine ting? Nu tager jeg det ikke. Nu er der en blæksprut. Jeg har en bue. Hvor er de? Hvor er de? Skyder mig, så dræber jeg dig. Jamen, det skader ikke så meget. Så du ved det. Skyd! Hey, en gris! For helvede, den skal Og slappe. så, det er den eneste grund til, at han sagde, her en gris. Fuck dig! Hey, en bær! Det gjorde du bare ikke. Lad være, jeg vil ikke dø! Jeg vil ikke dø! Jo, du vil. Jo, du vidste jeg. Hvor meget liv har du? Jeg kan se det på dig. Kom med, så! Okay, mig mod dig. Og jeg må ikke have jern på mig. Jo. Det er sgu da skide snyd, jeg efter pil. Hvad? Jamen, så får du 4 det biler af mig. sejt. Og du skal ikke noget liv. Og det har jeg sgu da heller ikke. Okay. Jeg har Jeg har, lidt liv. jeg har 20. Sådan næsten. Kan I Hey, der ligger en bil i luften. Ui. Oh my god. Oh my Jesus Christ. Jonas. Kan I med? Jonas. Vi sagde sådan, jeg bare skulle sige. Jo. Vi ses. Nej. Vi skal lige alle sammen ned i mit kisterum. Nej, jeg så ikke, hvor i nærheden af dig. Kom nu. Vi skal sige farvel til Jeg de er små. pil. Mig, små børn. Mamma. Så godt. Wow. Wow. Hold op! Stop! Eller jeg ryger ud med det samme. Sid stille, Jonas. Du er svin! Nej! Nå. Vi siger farvel. Nej, jeg vil med. Jamen så kom. Nej. Wow. Jeg står fejl. Har bussemand? Kig. Ses. Hey, hack. Nu stopper du.